godt også. Nå. Først er raketter. Der fik vi sådan en her. Bitte fin kl. 12 raketter her. 70 kr. Super. Så fik vi sådan en her pakke her. Diamond Park. Og der købte jeg også lige parfumeplader. Altid har vi lavet. Hvert år. Det er den med raketter. Så har jeg også det til mange raketter, men det er lige 5 ekstra, så. Så har vi den her første batteri. Bitter. 10 skud. World of Fireworks, så super fint. Så har vi et Blue Power batteri. Det nye jo. Det skal vi lige teste. Jeg glæder mig. Har set virkelig op til det med boost-effekter og alt muligt, så. Så har vi jo 2 Dramatic her. 2. Altid. Stadig god pris. Selvom det er 5 kroner. Så går vi ud til det her. Super fin. Red Ranger batteri med 64 skud i. Og 281 gram krudt. 0,3 5. Og i Dramatic der er 187 gram krudt. Super fint. Så har jeg den her. Den tænker jeg bruger som kl. 12 i år. Jeg har ikke købt så meget stor. Der er 387,5 gram krudt. Super fint batteri. Så fik vi det her bomberød også foræret. Så det her bomberød. Og i det, der er, ja, hvor fanden står det henne? Det står hernede, og der er 50 gram krudt. 5 skuds batteri. Super fint. Jeg kan klart anbefale selv det der. Nej. Lad os komme i gang med det her sortiment her. Super fint sortiment. Jeg vil pakke det hele ud. Nu har vi først en lille fontæne her. Super fin fontæne. Så har vi lige her. Har vi et til lille bomber her. Hvor meget er det? Der er, ja, der er 35 gram i det. Og så har vi 5 raketter. 3 store fine. 1000. Så 5 raketter. Det er den her 12 skuds batteri. Med 80 gram krudt. 80 gram krudt i sådan en lille fontæne her. Og det her, der er i det her lille batteri i fontæne. 60 gram krudt. Så det er jo super. Og så har vi der lidt større i det. 15 skud. Og der er 100,2 gram krudt. Så det er jo faktisk mere end det lille jeg har her. Der er kun, ja, det står nok her foran, 63 gram. Så det er min krudt for i år. Der kommer par 2, hvor min ven skrutter med i. Ham jeg skal lytte med.